Altså, det ser jo hyggeligt ud. Ja, velkommen til dig. Tak. Nå, Mose. Det er fint. Hvor fanden sidder her også? Ja, skål Søren. Godt at syre. Vi er ikke vant til de her tjaskåde. Ja, det er godt. Ja, det må være det her, ikke? Jo. Cool. Der er noget gnaver i her. Der er noget tænder et eller andet her. That's a tooth from a rodent. Ja, det er lidt vildt. Thigh bone. Det er en tand også. Det ligner det lidt. Det er en spids i hvert fald. Der er en klo. Og så har den jo tydeligvis en masse hår i sig også. Ja, og lårknoglen her. Ja. Det er en pænt stor lårknogle. Ja, har du mere i din? Nej. Nej. Det er slut. Okay, så vil jeg ikke sige skål. Det vil næsten være synd. Jeg vil lov at sætte køjen op. Ja, god fornøjelse. Ja, tak. Ja. Jeg snorker ikke eller noget som helst. Nej, Så du behøver ikke at holde afstand på grund af det. du ved ikke, hvor tit du sover sammen med andre. Så du ved, om du snorker. Nej, det er jo selvfølgelig lige det. Men det tror jeg ikke. Det har jeg aldrig fået. Men ifølge min Fået mor, så fortalt. snorkede hun heller aldrig. Men det gjorde hun. Okay. Jamen så sidder jeg overnat lidt tæt på, så kan du fortælle mig i morgen, om jeg snorker eller ej. Jeg tror det ikke.
Hvor du det? Ja, i lige måde da. Jeg tror, vi skal nok bruge lidt mere. Ja, det skal vi da. Ja. Hvor er det? Jeg har lavet den tit, den der med at banker jeg lige ned i. Ja, ja. Det kan jeg også huske, det du havde kunne sidst, det var den vigtigste. Når folk de strøg, at du skulle stryge, og lige et sekund pause, for lige at se, fordi man kunne se det. Ja. De kunne ikke nå at se det, men man kunne selv se det, de sådan daskede flamme ud hver gang. Ja. Hvor man tænkte, jamen, Ja, det er en klassiker. jamen du har faktisk styr på det, du skal bare... Hvor længe tror du, der er til, før den er klar? Det er sgu ikke. Den mangler noget på brystet lige nu, Ja. i hvert fald også. Har du lige ventet noget? Nej. Det der, som Morten også har haft. Ja. Eller det, der minder om. Ja. En anden variant, ikke? Jo. 7S. 2 eller 3 eller et eller andet. 9, ikke? Var det ikke den, der var... Nej, ja, de har et par de stykker. har også en 7'er, ja. Ja, det er en af dem, der har 12 megapixel. Jo. Et eller andet. Jo. Og så er bare vanvittigt god til mørke. Ja, det er dem, der er bedst, det er Sony. Ja. Men det er noget med, så laver de ikke nogen opdateringer. Det bedste må jeg godt få bryst, men ikke ben. Og fint, så må gerne få gumpen og halsen og sådan noget. Ja, jeg vil gerne have gumpen i hvert fald. Ja, til hende ikke, eller hvad? Nej, til mig. Okay. Det synes jeg er det bedste. Nå. Nice. Okay. Så kan du tage halsen. Hvor ligger den henne? Jamen, det ligger mellem Jokkmokk og Kiruna. Ja, okay. Ved en lille by, der hedder Portjus. Okay. Og lige de der to grænne der, de begyndte at sprøjte lidt på husen. Ja, han er ikke så... Er det overhovedet ikke så begejstret for? Ikke,
Det kan man jo godt forstå. Ikke mosens favorittræ til bogen. Lidt rødel. Ja. Men det er så lidt begrænset. Du så fint. Ja. Du har kunnet ligge og kigge uvidet igennem. Du har ikke haft tag på. Nej. Jeg havde set, det skriver jeg rimelig klart. Ja. Det er fint, hva'? Ja, og det gør jeg altså også selv, hvis jeg ved, at jeg bare skal sove en enkelt nat. Og det er tørt. Så er der ikke noget tag over køjen. Nej. Det er fedt at kunne ligge på ryggen der, så bare kigge op i hele skoven. Ja, det er det. Det er det. Ja, men den kan også varme lige lidt tarmen, ikke? Mhm. Hvis det er sådan, det er rigtig koldt, så synes jeg, så er det Ja. meget nok at have den over.